var ude og køre en tur med, Kira, som er officielt er hundefisker. Det er rigtigt. Hun er sådan en slags klærvoyant med pelsdyr. Hvorfor kom du til Australien i første omgang? Jamen det gjorde jeg, fordi jeg studerede undertøjsdesign i England. Nå. Og så var der et australsk firma, som ansatte mig lige efter jeg blev færdig. Og jeg ved så ikke, der er jo et stykke vej hen til hundevisker. Jeg går ud fra, at der har været sådan en lidt akavet periode med nogle pudelhår i nogle push-up-behover, men altså... En dag så sad jeg og kiggede på computeren, og jeg så den lille sådan en rød lampe blinke, bare for at vise, at den var tændt. Og så tænkte jeg, hvor kunne det være rart, hvis det var en puls? Hvis jeg arbejdede med noget levende. Hvad er det, du kan? Jamen det, jeg kan, det er, at jeg kan rent faktisk forstå, hvad hunde udtrykker. De taler jo ikke i ord, men de udtrykker en hel masse med deres kropssprog. Så giver jeg også hunden nogle meget tydelige signaler med mit kropssprog. Okay. Så det er ikke noget med tankeoverførsel, og det er ikke noget med tale på en måde, så den forstår mig. Det er noget med at bruge mit kropssprog på en måde, så den forstår mig. Let's fly away. Vi skal så ud til en hund, som ikke kan lide, at der kommer folk. Den er ikke sådan vanvittig ejer, den kan bare ikke lide, at der kommer folk til huset. Så der er jo to muligheder, enten opdrage den, eller sælge den til grænsepolitiet. Må jeg lige spørge om noget? Helt lavpraktisk, hvad har du i det der... Har du godbid, eller hvad er det? Ja, jeg har min mobiltelefon og mine nøgler, så har jeg godbider, så har jeg pengene, så har jeg min lille squeaky gris. Han står her, og han læner hovedet tilbage, så man ikke engang kan se hans ansigt. Du kan kun se hans mund, og så krænger han lavere end tilbage, og så gør sådan... Det var som at blive briefet, inden man skulle ind i Afghanistan. Eller væk sin teenage-datter en lørdag morgen. Ja, for fanden, nu begynder den allerede at gø. Så vi kan godt se, den kommer som regel helt heroppe i vinduet. Så er den sindssygt. Så kan jeg godt høre, så står han herinde og venter på os. Hej, Gabby. Hej, Gabby. How are you? How are you? Nothing's happening. Thank you, Jeffy. Come here. Thank you. Go back. Come back. Inside. Okay. Og så hvad? Så har vi... Så er der en, der ringer på klokken derop. Gets one. Hvorfor reagerer den ikke på dørklokken? Fordi jeg har trænet den til, at den skal ligge her, og den får mad for det. Og nu hvor den er motiveret til at lægge sig ned og være stille, så gør den det også. Muffy! Muffy! Kom her! Det er jo bare lyde, ikke? Og jeg klapper lidt, og jeg kan klappe her nede på jorden, og så kommer han hen, og... Men det er ikke sådan, du gør med dem, eller altså, siger... Ej, jeg kan godt knurre. Det gik da meget godt. Ja, det synes jeg også gik rigtig godt. Jeg var faktisk rigtig glad for at se, hvordan Muffy er blevet bedre.